God aften og velkommen til FAP, Fibers abnormale personligheder. Programmet, hvor du får svar på alle de ting, som du ikke vidste, du havde brug for at vide. Og i aften får vi svar på en meget besynderlig historie fra Gravgade skole. Historien om en lille dreng, der er blevet voldtaget af en stor hængst. Velkommen, Laurits. Jamen jo tak, Mathis. Det her er godt nok glædeligt. Yeah. Nå, Laurits. Det er, det er jo noget af en historie, det her. Ja. Det er jo ikke så godt, men jeg kan forstå, at politiet er blevet indblandet, men de kan ikke finde nogen, noget besynderligt omkring det. Hvad tænker du om det hele? Hvorfor tror du, at den her hest lige pludselig har forgrebet sig på det her barn? Jamen, jeg tror faktisk, jeg har en idé om hvorfor. Ja? Jeg tror faktisk, jeg har en idé om hvorfor. Der var en aften, hvor jeg havde... Altså, nu er jeg jo selv pædofil, altså. Så, ja, så der var den her dag, hvor jeg havde været ude og lege lidt med en af mine elever. Og så skete der simpelthen det, at jeg vil sige det til en af de her små heste. Jeg er meget gode venner med hestene. Jeg kan faktisk sådan snakke med dem, og de kan snakke til mig. Du er simpelthen hestevisker. Jeg er hestevisker. Du er hestevisker. Han er hestevisker. Det går nok. Det er lidt vildt. En pædofil hestevisker. Så den tror jeg sgu ikke, vi har haft den i studiet før. Jeg synes, det er dejligt. Ja, men, det. I hvert fald så står jeg lidt og snakker med den her lille søde hest. Den lille, den her faktisk. Men så står jeg og snakker med den bare i guld. Og så siger jeg, jamen jeg har lige været ude at lege lidt med en af de små børn. Og så det siger du til hesten simpelthen? Ja. Og så siger hesten, nå det var dejligt. Og så tror jeg, den misforstår måske lidt, at den tror måske, at jeg vil have den til at gå ud. Også lege med en af de små børn. Nå, så du tror simpelthen, at det budskab, som du har formidlet i hestens ører, er blevet misforstået af hesten. Ja. Og så har den simpelthen voldtaget det her barn. Ja. Og altså, jeg ved ikke, hvilke af børnene der er, du snakker om, som hesten altså, voldtaget. Ja, fordi det er jo ikke første gang, det sker det her. Det er første gang, at der kommer et dødsfald ud af det. Den her lille dreng er simpelthen død. Er at få den her store hestepik op i rektum. Ja. Det kan godt gøre rigtig ondt, og det kan godt ødelægge dig fuldstændig indeni, og det er noget værre noget. Det ligner noget værre svineri. Men altså, det er 6. gang i år, at det sker, og nu er der altså en dreng, der er død af det. Du forklarer det som om, at der nok er sket en misforståelse, men så er der jo snakket om 6 misforståelser, og det jeg kan sgu ikke få det her til at hænge sammen. Men hestene plejer sig ikke at forgribe sig på børnene. Er der en snært af, at du måske er kommet til at gøre det lidt med vilje? Altså, jeg... Jeg har altid tænkt, det kunne være lidt sjovt at sådan se sådan en lille dreng blive bolde. Så du har set det? Nej. Du har ikke bevidnet det? Ja, måske. Hændelsen? Ja. Jeg så det, men jeg var på afstand. Altså, du var på afstand? Hvor lang så afstand? Jeg så ikke mig, men det ved jeg ikke. Snakker vi en 5 meter, eller er vi oppe i længere afstand fra hændelsen? Ej, 5 meter, det er måske lige overkant. Det er overkant, måske simpelthen. Måske sådan 2,5-2 meter, sådan 2. noget. Ja, altså, jeg var jo på afstand. Altså. Ja, det kan jeg godt se. Altså, så har du holdt dig på bølgerne i afstand. Ja, jeg har ikke haft noget at gøre Nej, så der er simpelthen ikke... Det var jo så skræmmende, at altså, tit man var stor. Jeg kunne simpelthen ikke gribe ind. Jeg var bange for, at jeg ville bøje mig nogen. Ja, det kan jeg så godt forstå. Det må heller ikke være rammende. Men det må også, altså, en hestepik af så stor kaliber, må da være skrækindjagende at få boret op i ens endetarm. En hestepik. Jeg ved ikke engang, hvor langt en hestepik er. Jeg ved ikke, om der er nogen fra publikum eller nogen andre, der ved, hvor lang en hestepik er. Men jeg tror faktisk, at vi får en tavle ind her. Ja, der kommer en tavle nu, så får vi at vide, hvor stor en hestepik den egentlig er. Ja, så fik vi sgu hende tavlen ind. Og her kan vi jo allerede se, at der er allerede tegnet en graf. Vi har endetarmen her og endetarmen her, som I kan se på de forskellige kameraer, endetarm, hestepik. Og det vi så gør her, det er, at vi spørger Laurits. Laurits von Hengsthurst, vil du være sød at tegne linjen og markere punktet for, hvor lang hestepikken skal være inde i din endetarm, for at du simpelthen dør af det? Jamen altså, nu står der, hvad er det her på 30 cm? Ja, det er 30 cm. Og det her, det er hvor lang hestepik det er. Ja, ja. Ja. Så jeg vil egentlig sige, det her, det er ikke nok. Det er simpelthen ikke nok? Nej, nu må jeg tage brillerne af igen. Du må tage brillerne af? Jamen, ja. Sådan en hestepik der, den kan være helt op til lang meter. En hestepik,
den skal være pisse lang. Hestebæk, det er faktisk pisse lang, og det skal bare pisse lang op for at dræbe. Ja. Men jeg troede ikke, vi var interesseret i, at hestepenge skulle slå ihjel. Nej, men nej. Nej. Jeg vil bare se, om det kunne. Da jeg sagde til din hest, at den skulle sådan blive en leje. Jeg tror lige, at vi kører tavlen ud, og så får vi lige svaret nogle spørgsmål, fordi at nu spidser tingene der godt nok helt til. Nej, det er ikke et problem. Det er bare eksperimenter. Der er også kommet nogle nye faktum på bordet her, og det er jo selvfølgelig, at vores kære Laurits, han har sgu ikke været helt reel med os. Ja, du har pyntet lidt på sandheden, og det bryder mig faktisk ikke helt om, fordi at nu er det mig, der har inviteret dig her ind i mit studie for at fortælle om det dødsfald. Så gider jeg ikke, at du skal sidde der og fylde mig med noget, der ikke passer. Nu vil jeg gerne have et konkret svar på, om du har fået de her heste til at voldtage de her børn? Ja, det er jo ikke sådan, jeg sagde det til dem. Jeg sagde bare, at det er jo, altså, sådan snakker man. Man siger ikke bare, heste, gå lige ud af bolden, lille dreng. Altså. Hvis det her det er hesten, jeg snakker med, så er lige væk med det der. Så siger jeg, hest. Der er en lille dreng, han er rigtig sød. Jeg havde lige haft den lille tur, men det er jo meget af. Hvis du også vil, så kan du. Hvis du ikke vil, så kan du lade være. Men du giver jo hesten. Du siger jo konkret til hesten, at hvis den har lyst, så må den godt gøre det. Ja, det har jo så resulteret i, at den her dreng er død. Og det er jo en meget grov forbrydelse, Laurits. Nej, det lever jo et frit land, man må gøre, hvad man vil. Det er så længe man betaler skat. Og jeg betaler skat, det gør min hest ikke, men det gør jeg. Nej, Laurits, det er sgu ikke en ordentlig måde at se samfundet på. Det er sgu ikke orden, det du har gang i. Det er det jo ikke. Og så sker det jo også kun på din rideskole. Det kan simpelthen ikke passe. Det er jo bare fordi, jeg har været af hestevisker end de andre hestevisker. De kan jo ikke finde ud af det. De siger bare, at det er det. Se, jeg har bare bevis. Der var engang en, der sagde til mig, Laurits, du kan ikke hestevisk. Og så sagde jeg, jo, det kan jeg godt, nu skal du se. Og så sagde jeg, hest, gå derhen. Så gik hesten derhen. Men er det ikke en ret almindelig kommando for en hest, at skulle kunne? Jo, men altså på et eller andet tidspunkt, så siger folk bare, jamen du har bare lært, at når den hører en eller anden lyd, så kan den gøre det. Ja, jeg har lært den, og jeg siger, bold ham. Så boller den. Hvad skal der ske med hesten efter det her overgreb? Får den lov til at leve videre efter, at den har forulempet den her dreng? Den har slået, altså... Jeg lever stadig. Jeg tror, vi siger tak i studiet til Laurits von Hengstwurst. Det var ikke nogen speciel fornøjelse, men... Du må have det godt. Kom godt hjem til til din rideskole. Jo tak, jeg synes også, det var hyggeligt. Nej, det synes jeg sgu ikke, Laurits. Jeg synes, at du er sgu lidt et forfærdeligt menneske. Nå, men du må godt få en souvenir med hjem. Jeg har taget nogle ting med. Den må godt få. Jamen, hvad, kan du fortælle os, hvad det er, du har taget med? Det ligner lidt et træktov. Det er ikke et træktov. Nej, det her det er sådan, den der læderting, det er sådan noget, du putter på hesten. Og det her det er sådan en, der simulerer, hvordan en hestetissemand den er, når den er slap. Og se, så er den sådan her. Så det er ikke et tår, man bruger til at trække hesten rundt i? Nej. Det er bare noget, folk de siger. Du skal gå nu, Laurits. Tak for i dag, Mathias. Ja. Må jeg godt tage briller med? Ja, du må godt tage dine briller med. Det er ikke dine briller. Jeg kommer hen med her i morgen. Nej. Tak, Laurits. Godnat, og sov godt. Godnat. Du skal... Døren er... Laurits, du skal den vej. Okay. Ja. Tak. Mange tak. Yes. Ja, det er det er sgu noget underligt noget, det der lige sket. Det vil jeg gerne slå fast, at det var ikke noget, vi fra studiets side havde set komme. Og det er selvfølgelig noget, vi beklager meget. At vi så får en pædofil herinde, det er der jo ingen af os, der har noget imod. Og det ved vi jo alle sammen godt. Men det med hestene, det tog skorehånd.
Men se med næste uge, hvor vi får besøg af en ekspert i, hvordan man undgår at blive knippet i fængslet. Tak for i aften. Vi ses. You get a fast car. I want a ticket to anywhere. Maybe we make a deal. Maybe together we can get somewhere.